Længe. Jeg må hellere stoppe. Jeg hader godt nok General Feinschmecker. Hvor er min søn? Gordon Junior. Nå, jeg skal lige have benet over. Jeg faldt. Nå. Gordon Junior! Gordon Junior! Han er væk! Nej! Det er garanteret Feinschmecker. La, jeg er Feinschmecker. Jeg har Gordons søn, han kan ikke finde ham. Min far skal nok få fat i dig. Du skal ikke lade mig stå her i min egen lort. Hvorfor noget? Hold din kæft. Som du ser, at der skete meget siden år 2008. Svin som din far, der smider affald på kloden, skal dø, og du er min lokkemad. Jordkloden er snart så varm, at jeg bliver stegt. Desuden kan din far ikke komme med et eneste hår på mit hoved, for jeg har mine bodyguards. Toodaloo, mit navn er Buzz Lightyear. Jeg lægger creme i mit hoved hver aften, og lægger også lidt makeup på General Feinschmecker. Jeg går sgu ikke med make-up, din nar. Stå stille, hold kæft. Jeg hedder Mr. Incredible. Jeg har ingen følelse. Hvad skal vi gøre ved knatten? Han ser syg ud. Jeg er ligeglad. Hvis hans far ved, at han er syg, dukker han snart op. Vi kunne lægge en make-up på ham. Min far skal nok grille jer alle sammen. Ej, hvor vi stykke. Hvem må forstyrre mig nu? Jeg ved det ikke. Jeg har ingen følelse. Måske det er Heinrich, eller Günther, eller dem begge to. Ej, det er et lille lys. Så høj og tynd. General Feinschmecker, jeg anmoder om deres respekt. Jeg vil gerne være en bogvust i stedet for et lys. Transformer mig! Nu! De lyseslukker. Hvor du har forstyrret mig midt i mit globale arbejde? Vagter, få ham der i torturkælderen! Okay. Jeg har ingen følelse. Okay, ej hvor eksperimenterende. Nej. Så dog kæft! Ingen skal forstyrre! General Feinschmecker! Jeg vil bare være pølse. Du bliver aldrig en pølse! Nej, jeg vil være pølse. Nu skal du tortureres! Nej! Kom med den store klipper! Okay, din pølsetysker. Hvor er min søn? Jeg siger, jeg kan scheisse. Min mund er geslåst. Lad os se, hvor sej du er nu, knækpølse. Ja. I fortæller det hele. Okay, få så tung på klæd. Han er den gamle bunke på Greifswalderstraße. Dankeschön, din lille lortepølse. Vær glad for, at du lever nu. Bodyguards, jeg er bekymret. Gordon har vist sig at være stærk, og jeg har hørt, at han er på vej. Bare rolig, Feinschmecker. Jeg har sørget for 3 tyske livlæger. Her er Dr. Birgit Schade, og her er Dr. Ingo Hagen, og til sidst har vi Dr. Heino Teichmann. Bare rolig. Hey, ingen kan stoppe mig nu. Snart er verden min. Siger du intet kan stoppe dig? Kom nu ikke for godt i gang, Feinschmecker. Det er blevet tid til pølsemix. Jeg skal nok få ram på dig. Wow. Ej, shit. Uh-oh. Så er det kun dig og mig, General Feinschmecker. Din tid er kommet. Føler du dig ophængt? Nu tager jeg min søn med hjem.
Far, jeg vidste, du ville komme. Hvor er du sej. Har du reddet verden? Ja, jeg har reddet verden. La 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 la. La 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 la. La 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 la.